til Nydag. Vi er på anden dag på ski. Vi kører på Telemark. Og ja, vejret er virkelig godt med os igen. Vi har dejlig sol. Det blæser lidt mere her til morgen. Men vi regner med, at når vi kommer længere over mod frokost, så bliver det lidt varmere, så det bliver lidt mere lækkert at stå i. Men vores ben er klar til, og nu skal vi bare ud og køre for en lækker dag ud af det. Vi ses senere. Vi er nede på vores anden bakke her på Telemark Ski, og vejret er fantastisk, så vi er alle sammen så glade. Og vi skal til at køre ned af, hvad står der, Bergsvagen? Eller et eller andet. En rød bakke, ja, ja. Og det bliver rigtig fedt. Og der er nypareret, og det hedder det? Nypareret. Præpareret. Så det er super fedt. I've been up all week, not getting any sleep, trying to read the signs. How much longer I can wait before I lose my mind? You, for heaven's sake, you take my breath away when you're not even trying. You got me wondering why. Oh, what if you were mine? Oh baby, come on and say it now. Just let the words go out. Tell me you love me. It's easy. På toppen af bjerget, vi skal til at køre noget off-pist på det her Telemarken. Yes. Vi skal sidste tur inden frokost. Så vi skal til at nedad, skal vi? Nedad, jo. Vi skal have pizza. Ja. Det bliver lækkert. Ja. Vi ses hjemme i Danmark. Ja. Nej. Vi kører. Vi ses dernede. Og vi skal have en aftensmad, og så skal vi lægge os til seng, så vi kommer op og skal i morgen. Så... Isabella, kan vi lige gå ud af baggrunden? Du står bare. Du vil være et lille mere. Velkommen. Jamen, ja, Arkman. Det her, det var dag 2 så fucking af skiferien til Luftarlen. Vi ses. Godnat. Jeg lukker af herfra. Vi ses. Auf Wiedersehen. Nej, det er tysk. Men tak så mye. Tak så mye.